Godmorgen. Vi går lige en tur. Så er jeg lige nubbet cyklen og på vej op for at handle ind. Og en kakuno. Nå, men jeg vil lige cykle op og handle ind. Ja, det var egentlig bare det, jeg ville sige. Lige nogle kulkola og noget yoghurt og sådan nogle ting. De mest praktiske ting. Men lad os komme derop. Noget af en tur bare. Kom hjem og. Ej, den er godt nok standard under. Okay, det er faktisk fint nok. Jeg troede faktisk bare, jeg mener bare frem var meget bedre med det deres klare cola. De ikke laver mere frem. I gør det lidt røven. Er der noget inde på min? Nej, det er der ikke. Nå. Lidt røven frem. Okay. Alle sammen kan ikke skrive til frems mail. Frembryggerierne. At vi vil have klare cola tilbage. Jeg skriver deres mail lige her, og så skriver til dem, at de gerne vil have klare cola tilbage. Fordi sidst jeg skrev til dem, der skrev de, vi har ikke nok, der er ikke nok, der vil købe det, og sådan noget. Jeg vil 100% købe det, hvis det var, de lavede det. Men det er jo bare, nej, lad os hellere lave vores cola, som smager af urin. Nå, lad os komme hjem. Og prøv at vente lidt, da jeg sagde urin, det mente jeg ikke. Jeg mente mere en lunken sunlolly. Cola sunlolly, eller de der pop-up-is. Det er det, det smager af. Med lidt brus i. Smager ikke cheese. Selvfølgelig gør det ikke det. Den er fin nok, hvis man ikke har andet former for drikkelse end vand. Yes. Sådan. Lad os komme hjem nu. Hvad er det, mit øre hører? Så skal der være hjemme og frødes easy. Easy! Stop. Du ikke spørger Kasper. Du er en anden. Du er Kasper Harding. Ja, ja, nu skal vi ud og spise is. Jeg begyndte på det her, den her på, den har jeg aldrig nogensinde haft på, men det objektiv her, det vil jeg helst ikke have for ridser og dør. Nu har det heldigvis en beskyttelsesfilter på, eller filter, jeg kan ikke huske, hvad det hedder lige nu. Men så, det ikke, så hvis der endelig kommer ridser i det, så er det ikke i linsen, men på den foran. Men jeg kan se, at der har været noget smulder her på de sidste par dage på det, og jeg har prøvet at, hvad hedder det, sørge for, at det, jeg har prøvet at sørge for, at det ikke kommer på og ligesom beskytte det, rense det og sådan noget. Så hvis der er noget, jeg ser, jeg kan godt selv se det, når jeg redigerer, så I behøver ikke at pointere det hele tiden. Det behøver ikke. Jeg prøver at holde det så clean som muligt, men når man har det med over det hele, så kommer der nogle gange lige noget snavs og sådan noget på. Jeg har redigeret bloggen for i dag, den er ved at gemme ud. Jeg har lavet et thumbnail til den video, der kommer op på i morgen, eller i overmorgen på Spørg Kasper. Og nu vil jeg lige putte en gang på
putte selv, fordi Freja hun ligger og sover. Så vil jeg lige se, om jeg kan nå at få noget søvn, fordi jeg er faktisk rimelig kvæstet. Yes, men det vil jeg gøre nu. Vi ses lige om lidt igen. Goddag alle sammen igen. Freja hun sov virkelig længe til bedre, men hun plejer, så jeg blev også helt at falde hen. Meget, men nu går vi en tur lige for at få noget. Det er sindssygt vejr, virkelig hjernes, døds, svært. Så vi går lige en lille bedtur. Du kan ikke have den der med fra. Klar over kvalitetsniveauet på mine vlogs, nu når jeg så den i dag, jeg lagde op i dag, at de varierer meget. Og nu tænker jeg ikke sådan kvalitetsmæssigt, men mere indholdsmæssigt, hvad der sker og sådan noget. Nogle dage sker der ikke noget, og nogle dage så sker der noget. Nogle dage har jeg tid til at smide musik på, andre dage har jeg ikke. Så det er sådan, jeg ved godt, at de varierer helt vildt meget. Men alligevel så skal I gå ind på guldtun.dk og stemme på mig som årets vlogger. Hej, Rasmus. Nu er jeg på vej ned til postkassen for at poste et brev. Det hedder det vel ikke længere, når man bare smider en postkasse. Men jeg er på vej ned til postkassen. Jeg har lige et brev, der skal smides, og så kan jeg lige nå nogle pokestops på vejen. Men der er faktisk et lige her, så jeg vil lige stoppe op. Yes. Super. Nå, vi fik afleveret post. Nu cykler jeg lige rundt til nogle pokestops. Afleveret post rundt til pokestops. Jeg har 10 km ikke, der skal knække. Det mangler en halv meter, skulle jeg så sige, en halv kilometer. Så jeg prøver lige at cykle stille og roligt rundt og lige se, hvad det bliver til. Jeg håber fandeden på en fucking Snorlax. Og jeg ved ikke, om man kan få Dratini, men hvis man, eller ikke Dratini, hvad fanden? Dragonite, hvis man kan få den i det også, så håber jeg fandme, jeg gider ikke en fucking Eevee, mand. Det er fandme rip, hvis jeg får det. For jeg har fandme brugt lang tid på den 10 km, ikke? Derfor jeg har gået de sidste 2 dage, så bare sidde og kigget på det. Så nu skal det bare knækkes. Jeg vender tilbage, så jeg kan se, hvad det blev. Himlen, den ser for sindssygt ud lige nu, den gør. Altså virkelig. Jeg ved ikke, om I kan se det her. Skiller. Det ligner et fucking maleri, mand. Nogle gange himlen, den er hjernestød. Fuck, jeg er træt, mand. Hey, hvad? Nej, drengene. Hvor kunne det sindssygt? Hvad sker der? Kasper! Kasper! Åh, hej Kasper! Har de smidt en lue, eller hvad? Nej, det er de der piger. Okay, det var lidt bedre end en Caterpie, eller en Eevee. Det er så bare min tredje stærkeste Pokémon nu. Det var et okay 10 km. Okay 10 km. Klokken er 2:09:58, tror jeg. Jeg tror, det er min suge på, jeg kommer ind lige nu, når de lukker om 2 minutter. Men jeg skal have noget kød. Jeg skal have noget at spise, mand. Jeg er lækker sulten, det kan de ikke stoppe mig for. Sådan der, nu vil jeg komme hjem ad. Lige lægge tingene og så cykle hjem af. Ja. Lad os komme hjem. Super. Jeg tester lige noget af. Jeg har lige sat mig her på en bænk. For jeg vil lige prøve at teste noget af, når jeg cykler hjem ad her. Jeg prøver lige nu at optage med en anden funktion på kameraet, kan man sige. Sådan med farverne og sådan, så man så skal sidde og ændre i bagefter. Jeg vil lige se, hvordan det ser ud, når det for eksempel her, når der ikke er sådan meget lys.
Og lige når jeg kommer hjem, så resten af vloggen er lige filmet på det, selvom den slutter her lige om lidt. Jeg kom til at tænke på det i dag. Jeg vil gerne prøve at teste nogle af funktionerne af i kameraet, fordi det kan faktisk rimelig meget, som jeg ikke sådan egentlig udnytter til fulde. Så hvis jeg kan få et workflow op, hvor det egentlig billedet bliver bedre, og det egentlig ikke kræver meget mere af mig, når jeg redigerer, så vil jeg gerne prøve at bruge det. Men nu prøver jeg bare lige her. Jeg bruger det måske også i morgen, men nu begynder jeg bare lige i dag, fordi nu vil jeg lige sidde og lege lidt med det. Men jeg ved ikke, om I kan se forskel. Det kan I nok godt, men ja. Det prøver jeg i hvert fald lige, og det kan være, at det ser helt vildt dumt ud og tosset, og jeg så ikke vil gøre det, men nu prøver vi. Ja, men jeg vil komme hjemad nu. Jeg vil bare sige tak, fordi I så med i dag. Jeg er kommet hjemad. Jeg vil sidde og redigere nu. Lige prøve at lege med det her, det sidste her. I kan nok godt se en forskel i farverne end normalt. Det burde der i hvert fald være. Men jeg håber, I er nødt til at se med. Og vi ses i morgen. Og jeg er så sygt, hvis I gider at se med. Men ja, vi ses i morgen. Hej.